men jeg har lyst til at starte aftenen med lidt champagne. Det lyder dejligt. Jeg er i bil. Jeg skal bare have en dansk vand. Uden citrus. Uden citrus, ja tak. Ja. Hæft, det er godt, det her. Ja, det er sgu synd, du er så fornuftig. God. Men spørgsmålet er, hvad der i virkeligheden er fornuftigt. Der findes en norsk filosof. Han mener, at mennesket er født med en halv promille for lidt. Altså, jeg må sige, jeg kunne da godt sådan bruge en halv promille sådan på daglig basis for at få lidt mere selvtillid. Det har vi da alle sammen brug for. Det har du da også brug for. Jeg synes, det er spændende. Det gør jeg også. Så det er det, vi gør. Afhældning. Daglig indtagelse af alkohol. Ja. Tilstræbt til konstant niveau på en halv promille. Med henblik på indsamling af evidens, ja, psykologiske og psykoretoriske følgevirkninger samt undersøgelse af forøget social og faglig ydeevne. Det er kun i arbejdstiden, vi drikker, ikke? Men det er jo ligesom Hemingway. Vi drikker ikke efter 8 og ikke i weekend. Er I klar? Rejser! Det er godt nok lang tid siden, jeg har haft det så godt, som jeg har det nu. Jeg tror bare, der er mere at hente der. Og måske endda lidt højere. Så vi skifter gear. Er I fulde? Nej, det er vi ikke. Forklar dig for børnene, hvad som er hent. Jeg blev lidt fuld i morgen. Jeg hele tiden synes, det var fint, at I eksperimenterede alt muligt. Men det her, det er overgrænset. Jeg går ikke ud fra, at der er nogen her, der har et problem, jeg skal vide noget om.